se den her, og de her, og så er de her, og den her. Og vi skal også lige se, hvor mange solkrøder der er. Og de her er ikke ens, men der er bare forskellige. Og så er der en gul, og en rød, og en gul. Og så skal vi lægge den lige nu. Den skal være der, og den skal være der, og den skal. Og nu skal jeg hælde det i selv. Nu hælder jeg.